Jeg huskede det som første gang, vi mødte hende. Da vi mødte i døren hernede. Ja, hvor jeg faktisk var på vej op for at synge sangene igennem sammen med Claus Møller. Den havde jeg godt fundet. Det har jeg slet ikke op i mit hoved. Ja. Jeg kendte overhovedet ikke musikken, og jeg fik en CD hjem, og så satte jeg den på. Og sådan 1 minut og 30, helt nøjagtigt inden ud, der sad jeg og tude. Jeg synes simpelthen, at musikken er så flot. Ja. Jeg skal spille Glinda, som er den, det lyder lidt mærkeligt, at jeg siger den gode heks, fordi, men det er fordi hun bliver hyldet, og alle synes, at Glinda er fantastisk, alle ser op til hende, og hun er bare guddommelig. Men det er hun så ikke, fordi i virkeligheden så har hun den her rigtig, rigtig grimme, mørke side af sig selv, hvor hun er en bitch ud over det sædvanlige. Og hun er altså vant til at få det her way. Og når hun ikke gør det, så er det ikke så godt. Jeg skal spille Alphaba, som er, jamen, som er en lidt mere generet i forhold til Glinda. I hvert fald pige, som hele sit liv er blevet mobbet og holdt udenfor, også af sin familie, fordi hun er grøn. Så det er sådan ligesom deres, da de så finder ud af, at de skal bo sammen på den high school sammen. Værelse, så må de, bliver de jo udfordret, og så ender det selvfølgelig med, at de ligesom på en eller anden måde kan give og tage lidt af hinanden, og jeg bliver lidt mere selvsikker og får lidt mere bund, og du bliver lidt mere rolig. Ja, og begynder måske at tænke, før jeg taler. Ja, præcis. Altså, det er en meget, meget fin historie. Glinda er ikke nogen særlig sød pige, til gengæld, så er hun ubegavet. Og derfor føler jeg mig totalt typecastet til netop den måde.